kører vi. Ej, for satan med det. Ej, for satan med det. Ej, for satan med det. Det fik vi lige på bånd. Så fik vi lige René styr på bånd. Var den... Fik den på bånd? Yes. Ej, den går bare ud hele vejen ned i røven. Ja, så kan Sly godt gå hjem og lægge, så den får 1 milliard klik, den der på YouTube.